Hej alle sammen. Jeg står i Spar i Nørre, og det er foran slikafdelingen. Og jeg vil så lige vise til alle jer mennesker, der er ankommet her i dag, hvordan den her virker. Men så inden jeg lige begynder at fortælle så meget af det, kan vi så lige få en klap selve. Tak skal I have, tak skal I have. I kender måske alle sammen godt, at vi har spist en masse slik i over en længere periode, og vi kan godt begynde at mærke det på os. Nogle de begynder at blive mere kede af det, nogle de bliver trætte, nogle de mister selvværd, nogle de begynder faktisk at tage på, og det gider vi ikke have. Så vi har så lavet den her, som vi forhåbentlig vil kunne hjælpe jer med det, og få jer til at blive gladere, få en bedre stabilitet i hverdagen, og egentlig bare få en bedre livsstil. Det vi vil vise, hvordan det hele det virker, i en video lige om lidt, som der er en gammel dame, som hedder Yvonne, som der vil vise jer, som der selv døjer en rigtig del meget med vægten. Hun ved, hvordan hun skal tilpasse sig selv, fordi hun er rigtig afhængig af slik. Så vi skal lige prøve at hjælpe hende godt på vej, så hun begynder også at få bedre slikvaner og det hele. Så nu er det videre til Yvonne. Okay, nu skal Yvonne så teste maskinen. Yvonne, hun har også selv problemer med at tabe sig, så hun vil gerne prøve den her slik. Så hun starter lige med at tage sit fingeraftryk ind, så maskinen kan mærke, om hun allerede har fået slik en gang om ugen. Fordi at det er som den maskine, den kan teste, hvor mange gange man har spist, fordi man må maks få 2 gange om ugen med den her maskine. Det er så første gang, fordi vi har onsdag. Yvonne, hun vil gerne have onsdag og lørdag, så det er faktisk fint nok der. Så hun er inde. Okay, hun skal lige så til sin alder ind. Alder. Sin vægt. Sit køn. Og sin højde. Okay. Den har så fundet ud af, hvor mange gram slik, der er tilpasset hende. Så hun kan så vælge nu. Hvad vil du have, Yvonne? Vil du have vingummi? Ja. Hun vil have vingummi. Vil du have lakrids? Hun vil have lakrids. Vil du have sodavand? Hun vil have sodavand. Okay, nu er vi så i gang med at generere, hvor meget hun skal have. Og det er det. Kom med det! Rolig. Og min sodavand. Perfekt. Nu har Yvonne så fået tilpasset sin slik, så hun kan gå hjem og spise slik i ro og mag, uden at være bange for, at hun tager på.